Mit navn er Morten Schultz. Jeg er jæger og riffelskytte. Jeg har fået lov til at teste et helt nyt luftgevær fra Pamhule Jagt og Buegrej, Targis Hunter fra amerikanske Ruger. I pakken, når du køber sådan et her, der er en integreret lyddæmper. Der er kikkert 3-9 gange forstørrelse og parallaksejustering. Der er også faste sigtemidler på luftgeværet, hvis man hellere vil bruge det. Kunststofskæfte, der er i rigtig god kvalitet. Godt greb her, der er ligesom noget gummi indlagt heri. En automatisk sikring. Så er der en rem her, så man kan bære den over skulderen. Rigtig smart. Men udover det, så får du en ordentlig stak skydeskiver med her. En æsk med 500 hagl. Og en skydekasse i metal her. Der er ikke en traditionel fjeder i, som der er et gasstempel, der driver kuglen frem. Og det gør, at den er mindre. Der er ikke så mange vibrationer i, som et typisk luftgevær, hvor det er en fjeder. Den skyder forholdsvis hårdt, og den skulle efter sigende også skyde rimelig præcis. Så det er jeg ret spændt på at se. Nu er vi klar. Lad os komme ud og se, hvad det kan. Et godt tip, når man skyder med sådan en luftgevær, det er, at man ikke holder det stramt her. Fordi der er den her fjederbevægelse i luftgeværet, at man lader det arbejde lidt. At man holder en flad hånd under her. Finder målet. Det er meget behageligt at skyde med. Aftrækkeren er en lille smule strammere, end jeg er vant til. Lad os se en gang, hvad den kan. Meget fornuftigt, som I kan se her. Ja, det er ikke den store spredning. Barracuda FT'en her. Også en meget fornuftig gruppe. Barracuda Match. Endnu bedre. Der har vi de 3 siddende lige der. Altså, det vil helt sikkert være mit valg, hvis den skyder sådan. Jeg vil selvfølgelig skyde nogle flere skiver.